Velkommen til en gennemgang i brugen af status. Først og fremmest skal det siges, at status er helt valgfrit, og du kan sagtens fakturere og benytte FreeSoft, uden du bruger status. I tilfælde af, at du bruger status, er det nu blevet sådan, at hvis du logger ind og går ind under eksisterende arbejdssedler, vil du både kunne se en status for montøren, eller de montører, der måtte være på arbejdssedlen, og en status for den overordnede arbejdssedlen. Som standard er systemet indstillet således, at hvis du ændrer statusen som montør, så vil ændringen kun ske i montørfeltet her. Nu kan vi tage 10.010 som udgangspunkt. Jeg logger ind som montør i min app og sætter nu montør som færdig og trykker opdatere status. Herefter så opdaterer jeg min side, og nu vil jeg så kunne se, at demomontør 1 har meldt sagen færdig. I tilfælde af, at du ønsker, at din montør har det endelige ansvar, og det er dem, der melder sagen færdig, skal du gå ind under indstillinger og vælge opdatere status automatisk. Her får man også at vide, at arbejdssedlens statusen opdateres automatisk til den lavstående status. Det vil sige, at hvis man har flere montører på en arbejdssedel, vil systemet vælge den status, der er lavest i forhold til din montører. Du sætter flueben her og trykker gennem. Og så hvis jeg går ind under salg igen, eksisterende og arbejdssedlen, og nu vælger 10.009, og går ind og siger montør færdig igen på appen, og trykker opdatere status, og trykker opdatere min side her. Så vil den overordnede status også stå som færdig. Og ligeledes vil ude på dashboardet vil der stå en som meldt færdig.